Goddag, jeg hedder Jes V. Laursen, og jeg er udfordreren til formandsposten i Region Nordjylland. Og min baggrund for det er, at jeg er godt gift med Hanne. Jeg er 57 år, jeg er noget voksen, jeg har stor erhvervsmæssig erfaring. Vi har 3 dejlige voksne sønner, 3 dejlige svigerdøtre og børnebørn. Vi bor på landet på en nedlagt frugtplantage, hvor livet er skønt. Og min basis i politik, den kommer faktisk fra byrådet i Hadsund byrådet for mange år siden, og så samlingsudvalget, altså Maja Fjord byrådet. Og så var jeg i grunden inde på, at det var det. Så var der nogen, der fortalte mig, at det var en god idé at stille op til Region Nordjylland, til regionsrådet. Det gjorde jeg så. Og der er faktisk sket det, jeg kan rigtig godt lide det. Det er et rigtig fint stykke arbejde. Det er et fantastisk godt stykke arbejde. Jeg er så heldig, at jeg så lige er blevet spidskandidat for Venstregruppen, og med det er jeg også blevet formand for gruppen, selvfølgelig. Jeg er lige kommet i forretningsudvalget, og jeg stiler simpelthen mod at blive formand for Region Nordjylland her til næste valg. Vi altid snakker om politik i vores familie derhjemme. Det er en gammel generation, hele min familie er simpelthen inkarnerede politiske folk, og vi har diskuteret politik op og ned, og vi har ikke altid været enige, men det har været en god oplevelse at få det med hen over bordet også. Så det ligger lidt naturligt for mig, og med alle de gøremål, jeg har haft af forskellige art, så synes jeg, at jeg har god erfaring at bringe videre i det her på et helt almindeligt plan. Og det er selvfølgelig med patienten i centrum.